lokaliseret i den central-vestlige del af den italienske halvø. Byen er Italiens største og mest befolkningsrige by, og udover at være nummer 88 største by på verdensplan, er byen Rom også den tredje mest besøgte turistdestination i hele Europa. Særligt kendt for sin lange historie, sin enorme mængder kulturelle levn og byens store religiøse aktivitet. Udover navnet Rom har byen en lang række tilnavne. Apostlenes dørtærskel, de 7 højes by, den evige stad og Regina Aquarum, som betyder vandets dronning og som refererer til byens antikke vandsystem. Vand er en uadskillelig del af Roms særlige atmosfære. I byen findes der 450 springvand og mere end 2300 vandaftapningssteder med rindende vand. Roms fantastiske vandsystem stammer fra antikken, hvor vandet gennem 11 akvædukter dagligt leverede over 1 million kubikmeter vand ind til byen. Der var også behov for vandet, fordi Rom i sin storhedstid havde mere end 900 badeanstalter og over 1200 fontæner. I antikken var Romerriget beundret for dets fantastiske vandsystem, men i dag er historien desværre en anden. Tiberen er forurenet, og det er de færreste turister, der vil besøge den. Især fordi de mange hjemløse, der bor eller har boet ved den, har efterladt tydelige spor. Derudover foretrækker langt de fleste turister at købe deres drikkevand og undgår at drikke postevand. Spørgsmålet er, om der er grund til bekymring. I dag føres vandet ind til byen gennem 6 akvædukter. Mange af kilderne er de samme som i antikken, og mange af de antikke akvædukter er stadig i brug, efter en omfattende restaurering og modernisering. Men beundringen for Roms vand er i dag blevet erstattet af turisternes fordomme. Man drikker ikke postevandet, Tiberen er fuld af skram, og de vandaftapningssteder, der står overalt i byen, opfattes som vandspild. For at undersøge, om turisterne har grund til bekymring, har vi udført en række eksperimenter med vandet i Rom. Vi har foretaget en bred undersøgelse, og derfor testet vandet fra hanen, fra vandaftapningsstederne på gaden, fra springvand og selvfølgelig fra Roms berygtede flod, Tiberen. I første omgang smagte vi på vandet, og sammenlignede det med smagen af dansk postevand. Det danske vand smagte mere af kalk end det italienske, men udover det var der ingen forskel. Men da dette forsøg udelukkende er kvalitativt, supplerede vi med et kvantitativt forsøg. Vi målte mængden af nitrat per liter i vandet. Kvælstof stammer fra nedbrudt organisk materiale, så nitratmålinger kan vise, hvor mange milligram organisk stof der er i 1 liter vand. I det romerske postevand var der 5 mg nitrat per liter. I det danske postevand var der kun 3 mg per liter. Selvom mængden er højere i det italienske vand, viste det sig, at vandet fra vandaftapningsstederne rundt omkring i byen havde nøjagtigt det samme indhold som det danske postevand. Vandet i Tiberen indeholdt 10 mg per liter. Der må højst være 50 mg per liter i drikkevand. Så selvom der er et højere indhold i det romerske drikkevand, er det langt fra forurenet og kan sagtens drikkes. Dog kan man ikke vurdere vandet i Tiberen ud fra dette, da der er andre faktorer, der gør sig gældende. Eksempelvis har vi med vores test ikke taget forhold for forskellige sygdomsbærende bakterier, eller taget forhold for, at bakterierne i vandet er anderledes, end det er i Danmark. Vores resultater viser altså, at drikkevandet i Rom ikke er forurenet, og at det vand, man drikker ud på gaden, er nøjagtigt ligesom det, der løber fra hanen i Danmark. Så der er ingen grund til bekymring. Selvom turister altid tager forbehold, kan de føle sig ganske rolige, når de drikker vand i Rom.